der nogen af jer, der vil prøve? Skal du prøve? Skal du prøve, Otto? Nu! Klar? Nogen, der står ude og ryger. Skal det være en gang til? Åh, det var flot! Nemlig! Så er vi ved at have... Hov, nej, nu tabte frisbeen! Er der kun én frisbee? Bum, hva? Hvad er der, Klaus? Hvad er det, du har i?